jeg beklager mig om. Det er fordi, der sker det er mange, rigtig mange timer, jeg spiller. Og der sker også alt muligt andet i mit hjem. Jeg skal jo toilet og mad og upload. Og jeg er også kendt YouTuber. Jeg er også børn, der kommer og råber og baggår og ringer på og banker. Og der kan også komme post. Jeg har ikke så meget post, der kommer nu. Jeg har ikke nogen pakker. Så jamen, den er da gået op med pengene. Men er nu klokken 8:08, jeg tænkte på at inden det bliver alt for sent, så man kan gå i gang med at lave noget suppe. Men det kan jeg godt, jeg skal nok holde øje med skærmen, og jeg har det der Canon kamera klar. Så var det meget sjovt at få udløst noget af det der Rage på den der. Og det er jo mega langsomt, den der fik man fra starten af her. Det her er noget nyt. Yes, jeg tror, jeg går i gang med at lave min danske vlog. Min mor på madskole, hvor jeg sætter noget mad over. Jeg skal også have noget ordentligt mad, men jeg kan godt lide det der bouillonsup, jeg laver der. Jeg laver sådan noget bouillonsup med nudler og løg og gulerødder eller pasta eller spaghetti, sådan noget der. Jeg har gjort det mange år, så det er rigtig billigt, og det smager okay. Der er sgu så bare lige en lille pølse i eller et andet stykke kød, det har jeg ikke lige nu. Yes. Strømmen er helt nede med, at du er klokken 8. Jeg tror bare, jeg er gået i gang. Og så må jeg lige kigge. Jeg kigger selvfølgelig herind hver anden minut. Nu lader jeg den der køre der. Jeg må tjekke mit upload. Jeg ved ikke, om jeg ødelægger min YouTube-kanal på det, men batteriet er rødt igen. Det tager altså simpelthen 4 timer at lade det her JVC op, så det når jeg jo aldrig. Se batteriet op øverst til højre, helt rødt. Nu er jeg ude af autospin. Jeg vil lige sætte noget autospin på der. Yes, 100 autospin tager sådan 10 minutter. Og jeg uploader her.
Jeg skal også lige sige hej, hej, hej til kameraet her. Og den blinker ikke endnu. Strømsymbol. Og jeg skal også kigge på min upload. 60% mange wilds. Den blinker ikke endnu, da det der røde op til højre. Nej, det var free spins. Der var mange wilds. Der kan godt give noget. Yes, det er lige gyldigt. Jeg har demo-penge. Der var mange... der er mange free spins og mange wilds. Det hedder Vikings Go Berserk. Eller Go Berserk. Yes, det er også godt. Jeg startede med 110.000 starter her. Og 500 kroner på spænd. Det svarer til 220 spænd. Så er jeg 30.000 op. Det er jo 60 spænd. 5.000 og 10 spænd. Så 30.000 er jo 60. Så jeg er lidt oppe i penge plus. Nu har vi simpelthen fået en wild her. Den giver altså meget, den her. Jeg har 4 wild. Der vil give noget hver eneste gang, der er noget, der kommer her. Det er så den allerhøjeste nu. Det vil give noget hver eneste gang nu. Og der er 4 spins tilbage. Yes, stormen er i brød nu her. Jeg tror, det bliver den højeste, jeg får i mit... det er 60.000, det er 100 spins, det er 100 gange tilbage. Og den er jo ikke færdig endnu. Det er 110 gange tilbage. 110 spins. Yes, det er så 120 spins. Det bliver så den højeste. Jo, så skal jeg lige klikke her. Og køre den videre der. Yes, så er jeg næsten dobblet op her. Det bliver et langt spil. Yes, lad os få startet en duerød her. Den der vi vil have, så dobler her, så ryger den næste der.
Yes, tænkte jeg nok. Lad os klikke på et eller andet her. Undskyld til kameraet her. Jeg er ved at lave mad, og den blinker ikke endnu. Jeg er ved at lave oksebouillonsup, og ved at hakke gulerødder ud. Så skal vi klikke her. Yes. Yes, klager meget, hvis jeg ikke lige, jeg er nødt til at lige hurtigt sat, nu blinker den. Nu skal jeg falde i kameraet her. Godt, jeg så det. Så optager vi vist. Yes, goddag og velkommen. Mit Canon-kamera er tør for strøm igen. Og jeg har lige sat bouillonsup over, og lige blevet slukket videoen fra min danske vlog til min mor på madskole. Blinkeren er på strømmen her, nu skal jeg klikke her. Yes, den blinker i strømmen her på skærmen her. Det er også til højre der. Og så må vi lige putte Canon-kamera, yes, så kan jeg lige snakke lidt til mit JVC-kamera. Yes, goddag JVC-kamera. Du skal have strøm på igen. Jeg er lige blevet færdig med min danske Monko madskole. Og mit JVC kører. Nej, mit Canon kører. Yes, nu koger min suppe, så kan vi simpelthen skrue ned 2,5.